I George Orwells roman 1984 beskrives et dystopisk totalitært samfund, hvor borgerne er overvåget alle døgnets 24 timer, og hvor staten altid kan følge med i, hvad borgerne foretager sig. Man skulle tro, at sådan en roman kunne tjene som advarsel imod en statsmagt, der overvåger borgerne og i øvrigt har alt for meget magt. Men det virker ærligt talt ikke som om, at det bliver læst som en advarsel. Det virker mere som om, at det bliver læst som en manual. For eksempel har man i Kina indført en meget omsagribende overvågning, der giver borgerne point for at opføre sig godt, og trækker point fra borgerne for at opføre sig på en måde, som staten ikke bryder sig om. Men den slags kommer ikke til at ske i lille, trygge, socialliberale Danmark, hvor staten jo selvfølgelig behandler borgerne med respekt og respekterer vores privatliv og frihedsrettigheder. Vel? Jo. Allerede nu ser det ud til, at vi er godt på vej i den retning. For politikerne og statsmagten overvåger dig allerede, når du foretager telefonopkald ved at lave ulovlige lokninger af telefonopkaldets metadata, og de følger også med i, hvor du er på de danske veje, når du kører en tur i din bil ved at overvåge dig med ANPG-systemet, der er automatisk nummerpladegenkendelse. Men det er åbenbart ikke nok for landets politikere, i det statsminister Mette Frederiksen netop har bebudet, at der kan blive indført massiv offentlig overvågning, og at politiet blandt andet kan gives lov til at overvåge det offentlige rum med kameraer på eget initiativ. Dykker man lidt yderligere ned i forslagene, ja, så springer der nogle drakoniske ting i øjnene på en. Blandt andet skal det være obligatorisk for folk, der har privat sikkerhedsovervågning på privat grund, at registrere denne her overvågning hos politiet, således at politiet kender alle kamerapositioner i landet. Det skal desuden også være muligt for politiet at overtage den private sikkerhedsovervågning på en måde, som ikke rigtig fremgår rent teknisk i forslagene. Baggrunden for ønsket om mere overvågning af det offentlige rum er, at der har været en stærk stigning i antallet af bombesprængninger i f.eks. København. Her har Skattestyrelsen været udsat for en sprængning af en temmelig kraftig springladning, der ødelagde facaden. Der er blevet springt en bombe foran politistationen på Nørrebro, og også en restaurant er blevet ramt af en bombesprængning. Det er baggrunden for, at politiet hjertens gerne vil have flere befolkninger og at politikerne gerne vil se med, hvad borgerne går rundt og laver i det offentlige rum. Det vi ser nu, det er altså endnu en udgave af Staten Classic. Altså tilfælde, hvor staten skaber et problem, i det her tilfælde med uintegrerbare og skadelige udlændinge, der igennem årtier er indvandret til Danmark med statens velsignelse og med en masse offentlige ydelser bundet i halen. Ja, så prøver man nu at løse det her problem, ikke ved at gøre noget ved problemets rod, men ved at tage friheden og privatlivet fra alle almindelige danskere. Den tilgang til at løse problemer giver mindelser om 1984 igen. I 1984 der indrømmer staten nemlig, at den i virkeligheden ikke er i krig for at besejre fjenden eller for at løse nogle problemer. Den er i uendelig krig for at skabe en paniktilstand og en tilstand, der kan retfærdiggøre at have kontrol med borgerne og overvåge borgerne i døgnets 24 timer. Den dynamik er desværre noget, man ser rigtig tit hos politiske magthavere. De har i virkeligheden ikke noget stærkt incitament til at løse de egentlige problemer. De har et meget mere stærkt incitament til at forsøge at udvide deres egne magtbeføjelser. Fordi hvis man ville løse det her problem, så begyndte man straks at udvise alle, der kunne udvises. Man ville tage ydelser fra indvandrere, der ikke har dansk statsborgerskab. Man ville legalisere narkotika. Man ville give de indfødte danske borgere, der opfyldte visse betingelser, muligheden for at beskytte sig selv med skydevåben og mange andre ting, der ikke ville koste noget, men som heller ikke ville give politikerne øget magt. Og det er i virkeligheden nok det, politikerne er mest interesseret i, det er at øge deres egne magtbeføjelser. At politikerne er nogle skumbags, der vil have mere magt på borgernes bekostning, er dog ikke engang det mest deprimerende. Det mest deprimerende er her og fru Hagebøfs reaktion på den øgede overvågning. Fordi de går efter devisen, hvis man ikke har noget at frygte, har man ikke noget at skjule. Jo, alle mennesker har noget at skjule. Det hedder privatliv og alle mennesker har faktisk ret til det. At sige, at man ikke rigtig bryder sig om privatliv, og man gerne vil have mere overvågning, svarer til at sige, at man ikke vil have ytringsfrihed, fordi man ikke har noget at sige. Det er noget absurd vrøvl, og kun droner tænker sådan. Men man fristes lidt til at tro, at 50 år med velfærdsstat har gjort folk så fyldt af en form for disrespekt over for egne værdier og eget privatliv, at de bare gudtager, at politikerne kan følge med i alt, hvad der sker. Fordi politikerne kunne ikke finde på at bruge det her mod os selv. Politikerne er jo gode mennesker, der har det bedste i tankerne for borgerne. Ja, yeah, right. Hvis det virkelig passede, at politikerne ville borgerne det bedste, og vi gik ud fra, at politikerne var begavede mennesker med gode intentioner, ja, så havde de nok ikke ført en dybt skadelig udlændinge- og retspolitik i mange, mange årtier, og de havde nok heller ikke bibeholdt forbuddet mod narkotika, der giver bandevæsenet en kæmpe opblomstring i forhold til, hvis det ikke var der. Men det deprimerende nok er det ikke sådan, den gennemsnitlige dansker tænker. De tænker, at man bare giver Mette Frederiksen mere magt og politiet flere beføjelser, og så skal det nok løses det hele, altså løses af den statsmagt, der har skabt problemerne til at begynde med. Ja, det skal nok virke. Det, der dog helt sikkert virker til at gøre mig meget taknemmelig, det er, hvis I donerer til min kanal på enten PayPal, Subscribestar eller med bitcoins. I kan se links til de ting nede i beskrivelsen til denne video. Men nu er der bare tilbage at sige tak fordi I så med, og vi ses i næste video.